betyder meget, at der kommer nogle Fakta-medarbejdere, der ønsker en velkommen, når man kommer til deres dør med en kop varm kaffe. Det betyder rigtig meget. Det har også noget at gøre med, at man får lov at stå og sælge avisen, og kunderne accepterer, at vi er der, fordi Fakta har sagt ja tak til Hus Forbi. Så kan vi altid komme ind og få en billig pils. Det er meget vigtigt, især for Hus Forbi-sælgerne. I det her Hus Forbi-sælgerne, de kan komme indendørs, når det er dårligt vejr i Fakta-butikkerne. Og det har der rigtig mange, der drager stor fordel af. Det betyder som sagt, at man netop føler sig velkommen også der. Du behøver ikke at skal stå og spille en eller anden mærkelig facade eller prøve at komme med dårlige undskyldninger. Jamen det er jo igen, vi står jo ude i alt slags vejr og sælge, og det respekterer man i Fakta, og vi må godt stå ude i forgangen og sælge der. Og det er jo vældig positivt, og det giver os lidt selvopvejelse frem for de andre steder, hvor vi bliver afvist. Jeg synes, det er dejligt, at Fakta de støtter os med en lille tilskud til Hus Forbi, og vi er glade for, at andre mennesker kan se, hvem vi er for nogen. Jamen dels så er det vigtigt, fordi Fakta er en god butik, og der er godt at handle der, men samtidig så støtter man også et rigtig, rigtig godt projekt, ikke også? Hvilket jeg synes er genialt. Jeg synes, det er et godt samarbejde, og de gør noget for at hjælpe de hjemløse, og så de kan komme videre. Mange tak. Så vil jeg mange gange sige tak. Stærkt gået. Det er fandme godt. Det er vi rigtig glade for. Med hjertet tak.